Simon Pettersen, først og fremmest velkommen til Skjern Bank Arena. Hvordan var det din første oplevelse i arena? Var det specielt? Ja, det var veldig, veldig kult. Blir tatt godt tatt imot, og det var en fantastisk kamp i går med seier, så det var, jeg var veldig fornøyd. Er det en arena, man kan glæde sig til at spille som hjemmebane? Ja, det var godt tryk i går, og når det er 2800 på en kamp, så er det kribler i fingrene til å spille kamp. Hvad er sådan status med dig? Du er ude i en længere periode. Hvad er status? Status er, at jeg ikke spiller håndball om dagen. Jeg træner godt med styrke og løb, og har håb om at være tilbage i slutspillet i Norge, som starter i april. Kan man sådan allerede nu sådan glæde sig lidt til at være eller komme til Skjern, eller har man stadigvæk fuld fokus på Elverum? Jeg har fuld fokus på Elverum og mest fokus om at blive frisk og det som er det som kommer i april, som er slutspillet, som er mit hovedfokus nu. Men jeg har i baktanken, at jeg skal hit næste år, og jeg glæder mig utrolig meget. Nu er det jo første gang, at du er i Skjern siden offentliggørelsen, lidt specielt på grund af alle her corona og diverse ting. Hvad har du sådan hørt om klubben fra Bøjsen, din tilholdkammerat og Myrhold også? Jeg har bare hørt gode ting om klubben. De siger, det er et fantastisk sted, der du bliver taget godt vare mot, og alle i og rundt klubben bryr sig om dig og laget. Så jeg har bare hørt gode ting, så jeg glæder mig utrolig mye. Hvad glæder man sig allermest til som Simon Pettersen lige pt? Det blir å ta på seg den grønne trøyen og spille kamper for Skjern.